foregår noget på din skole, som måske er lidt uforklarligt. Men heldigvis så finder ud af, hvordan vi forklarer det i dag. Velkommen tilbage til Scary School, hvor vi nåede til episode 3 i, hvad der sker på din skole lige nu. For 2 år siden spillede de basketball. Og de er så gode. De er bagud med 2 point, men så kommer Carl. Carl, det var ham, der døde sidst, ikke også? Bare lige så I ved det. Du kommer altså til at klare en spil, Carl. Ja, bare lige så I husker det, ikke også? Carl, han er færdig, han er gone. Oj, der er god der! Clean net. 3 point. Carl, alle er glade. Og så vidt jeg husker, så er det der mig. For 2 år siden, ikke også? Og hvad skal hun gøre? Hun vil gerne være kærester med Carl. Så det, der skete, var... Han er også cool, men han blev ikke så god senere, fordi han endte jo med at dø i episode 2. Kan I ikke huske det? Jeg kan ikke huske det. Skal vi begynde at snakke med ham? Vær modig. Ja! Vi kan godt! Do it, Lana. Hey Carl, hvad sker der? Skal vi læse sammen? Kan du hjælpe mig med at læse op til kemi? Skal vi ikke heller tage på date? Okay, så gør vi det! Jeg skulle have spurgt om daten, goddammit. Men det Carl ikke ved på nuværende tidspunkt er, at skolen er bygget på en gammel indianerkirkegård. Tror jeg, jeg ved det ikke. Den spørger i hvert fald, og i de sidste 2 episoder har vi brugt på at finde ud af, hvad der er, der spørger. Og nu er vi så åbenbart hoppet 2 år tilbage i tiden, af en eller anden grund. Og vi har fået et nyt outfit. Skal vi ikke have, nej. Hjemme hos Carl. Klokken gik. Åh, det er hos mig. Han er ikke dukket op. Skal vi skrive lige til ham. Carl, det er ikke for noget, men vi havde en aftale. Hvor blev du af? Hvor er du henne? Hvad snakker du om? Jeg er her. Men var jeg det forkerte sted? What? Var jeg det forkerte sted? Og nu er han taget på date med en anden? Okay. Ja, yeah, stay and cry. Nej. Aggressiv, let's go. Vi smadrer vinduet. Yes. Lige præcis. Hej, hvad laver I? Det er bare fordi, hvad laver I? Skal vi også smadre dem? Slap af, jeg kan forklare, sagde Isabel. Hun dør også senere. Okay, vi lytter lige til hende. Altid fornuftigt lige at lytte til folk også. Carl, han ombestemt sig, han elsker mig. Vi skal ikke lytte til hende. Ja, du er bare ikke min type, Lana. Vi skal ikke lytte til hende. Nej, du skal ikke gøre, du skal smadre hende. Og ham, hun kunne smadre dem begge. Så ikke det flyvespark, hun lavede gennem vinduet. Hun kunne tage dem begge 2. Det hedder en win, ikke også? Det er det. Elsker, at spillet giver mig sådan en prequel. Selvom ingen helt forstår hele historien. Hey, vil du hænge ud med os? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Jeg vil bare sige, og kom nu. Det bliver mega sjovt. Lad nu være. Ja, vi kan ikke have sjov uden dig. Lad nu være. Du er ikke deres underholdningsabe, vel? Og så blev det nat, og så kører vi rundt, og så kommer der sikkert en klovn nu. Skal vi lige spørge, hvor vi skal hen, hva? Hvor skal vi hen, gutter? What? Til en hemmelig fest. Okay, Isabel, det lyder creepy, men... Er der rigtigt? Er der en hemmelig fest? Så er vi fremme. En hemmelig fest, hvor de har sat ild til en tønde. Det lyder eddermame nederen. Der sidder sikkert også en eller anden langhåret gut med en guitar et eller andet sted. Det er resist! Resist! I should stay here. Ja, god idé. Kom nu, du elsker at danse. Jamen, man kan ikke danse til Wonderwall. Vel... Hvorfor er der sådan en taberlatter? Kom nu. Okay, lad os lige have flyvespark på ham igen, så. Det er det. Der er ikke engang guitar. De står bare og danser ude i den blå luft. Der er ikke noget musik. Der er ikke engang en, der fløjter. Altså, bliv nu bare jaloux og gå amok. Kom nu. Let's go. Ind i bålet, man. Sådan. Hvordan kunne du gøre det? Jeg kan rigtig godt lide dig. Og hvis jeg kan lide dig, så betyder det, at jeg tæver alle dem, som... Nå, du vil ikke have... Nå, okay. Så løb hun ind i skoven. Det, du synes lyder hyggeligt, det er nu ikke også, det er nogen, der bor på mit hus. Det er bare... Så kom der en panda! Spørg pandaen om hjælp! Hvad sker der lige nu? Hvorfor er der en panda? Der er en kanin! Den er sikkert... Hvad er det her? Følg efter kaninen ned i hullet, en god idé! Ja! Hey, jeg forstår det! Lana! Lana er den onde, og det her, det er historien om, hvordan hun fik bogen, og hvorfor hun var så sur på Carl. Ah, okay, glem at jeg kan huske historien nu. Lana er den onde,
Det var hende, der tilkaldte alle spøgelserne på skolen. Og vi forstod aldrig helt, hvorfor hun havde Karl. Endelig har nogen fundet mig efter 100 år. En talende bog! Jeg kan få din drømme til at gå i opfyldelse. Hvorfor gør hun sådan? Okay. Og så tog hun bogen med hjem på sit værelse. Og der blev den levende. Det er min seng nu. Der... Nå, okay. Skriv dine drømme i mig, så skal jeg få dem til at gå i opfyldelse. Okay, så det er en talende bog, hvor der ikke står noget i, eller hvad? Man skal selv skrive. Fint nok, det er lidt ligesom lektier der, men fair nok. En magisk bog, som giver ønsker. Hvad ønsker jeg mig? Ja, det er så lige et spørgsmål, ikke også? Hvad kunne du finde på at ønske dig? Glæde eller skønhed? Glæde. Helt klart glæde. Ikke også? Hun er smuk, som hun er. Så hun ønsker sig glæde. Jeg vil bare være glad. Ikke noget andet. Ja. Wow, jeg gjorde noget. Hvorfor siger den lol? Prøv at kigge i spejlet. Okay, så bliver jeg så tynd. Den er tykfobisk, den bog. Wow, det ser flot ud. Nå, hvis hun er glad, så er det fint nok. Du gjorde mig glad, herr bog. Tak, herr bog. Det kan da ikke hedde herr bog. Det er min pligt. Men din pligt er også at være en ond bog, fordi vi ved alt som godt, hvad der sker senere, jo ikke også? Senere over på skolen. Hej allesammen, det er mig, der lander. Jeg har fået nyt tøj og en ny bart. Og hun bare, hey gutter, hvad så? Wow, du ser mega hot ud, sagde Isabel. Jeg har ikke bemærket noget anderledes. Okay. Vi kan blive sur, eller vi kan flirte med Karl. Jeg tænker, fordi det koster en reklame, så giver det bonuspring, så vi skal se en reklame alle sammen lige nu. Ikke godt? Reklametid! Hey Karl, vil du hvad? Ikke godt? Jeg er stadig forelsket i dig. Men... Ikke sig mere. Dig og mig. Hallo, hvad med mig? Sagde Isabel. Er det okay, fair nok? Hey, nu er jeg først vred. Okay, prøv lige at gå et andet sted hen og eksistere. What? Det skal jeg huske. Okay, brug bogen. Stay and cry. Vi bruger bogen. Det er det. Har du tænkt dig at slå ind i hovedet med bogen? Oh, what? Hvad er det for en mærkelig bog? Vi... Og det er sådan en, hvor man skal følge prikkerne. Og jeg kan godt huske, det er forfærdeligt. Det er præcis den der, det var meningen, det skulle gøres. Sådan der. Jeg har skrevet mine ønsker i bogen, og mine ønsker er... Ja, det var en høn. Det er ikke lige set. Godt. Ej, det var der. Det har jeg glemt. Karl, han var en stor fyr. Det har jeg glemt i de sidste episode. Det er fordi, jeg ser det ikke, vel? Jeg ser bare, Karl er en flot fyr. Det er han stadig jo. Level nummer 8. Hvorfor kunne Karl finde på at afvise mig? Måske fordi, du er en ond kvinde, der vil lave en heksebryg på din computer. Ja, lige præcis. En heksebryg. Okay, så vi skal bruge seagrass. Ved jeg ikke helt hvad. Er det den her? Det er nok den her. Ja, det var i hvert fald græs. Okay, seashell. Der er der seagrass. Og skal der sukker i. Hvad skal vi bruge med det der horn og det der kemikalie? Dem må man bare tage ind på sit værelse. Du skal ikke bruge sådan noget. Jeg vil ikke drikke, hvis jeg er dig. Hey, hvad laver du her, Bo? Du har lavet mange onde ting i dag. Men jeg troede, bogen var ond. Men bogen prøver at stoppe hende nu. Sig undskyld. Du har ret. Tilgiv mig, herr Bog. En god idé. Du har brugt mig til onde ting. Du er nu forbandet for evigt. Ah! Det kunne du godt have sagt. Det kunne du godt have sagt inden. Du gjorde mange onde ting. Jeg vidste ikke, der kom en forbandelse med. Nu må du beskytte Karl, hvis du vil leve. Hva? Jamen, Karl døde dig. Gjorde han ikke? Du kom altså til at klare dig selv, Karl. Ja. What? Var det slutningen? Men jeg er forvirret. Karl døde jo, gjorde han ikke? Så hun er da fejlet. What? Hun er da fejlet så? Ah, man. Okay, men hvis du synes, vi skal holde øje med, om der kommer en episode 4, og forhåbentlig en eller anden afslutning på den her historie, så vil du være tryg på like-knappen lige nedenunder, og så vil jeg bare sige tusind tak, det er som mand. Nu går vi ses.